Kim Løbrebo, og jeg er skuespiller. Og jeg spiller Tårnhøj i Tissebyen, som nogen måske vil sige er en skurk. Nogen. Der står mit store idol, Maria Skulderdops her, som spiller frøken Møntfod. Og vi har vist nok haft en fortid. Ja. Vist nok. Altså som... Ja, du ved som... Nå! Vi har... Ikke? Jo jo. Ja, ja. Troels! Det er længe siden. Det går jo fremragende, altså. Maria er skidegod. Kim er også. Rigtig god. Så, du har jo virkelig fået en god enkel rolle, ikke? Altså, vi er jo nogen, der har fået nogle flere roller. Altså, vi er nogen, der skifter lidt tøj. Du skifter jeg, så er det i pause mellem første og anden? Nej, der er kun det ene. Nå, der er kun det ene. Nå, du fik taget det andet. Jeg har ikke noget skift. Okay. Du har lavet sådan en lille hjørne deroppe, kan jeg se, sådan med nødstativer og lys og sådan noget. Det ser fedt ud. Du er også klippe. Man skal aldrig, vi tonser rundt og skifter tøj og så bare ind og ud af klippe. Så står du, så sidder du bare klar. Over i hjørnet og er klippen, hjørnet, ikke? Og vinder. Så straffer der tid rammer. Rammer som en hammer, der nok kan nok. Adam, ikke hår. Vand en pose til sin blå. Men den sad der første tog. Men nu, han slår. Ja, det er på fredag, vi har premiere. Hvad? Ja, det er på fredag, vi har premiere. Og vi er ved at være der. Det er lige om lidt, hva'? Det er lige om lidt. Så skulle vi måske sige tak, fordi jeg har lige et par ting, jeg okay, lige skal have. Okay, jeg skal ind på scenen. Prøv lige at høre her. Det er et meget, meget svært skift, jeg har. Det de har, det er sådan lidt tøj, de tager på, sådan lidt ind ud. Det her, det kræver en rigtig skuespiller. Jeg går over i mit hjørne. Ja, du skal hen. Selv derhen? Ja, selv op til skyerne, hvis det er. Hvad siger det nu? Jeg går ind på scenen. Det der, det var det, man kalder skuespil. Det var ikke en skid rigtigt i det der. Du skal se en, der har travlt. Hold da op, hva'? Hun havde sgu travlt. Det er der mange dårlige skuespillere, der har, så glemmer de, hvornår de skal ind.